Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg er Emma, og jeg har helt glemt at filme i dag til den nye køkkenvlog. Mega meget undskyld, jeg kan lige få lov at se det, for der er heller ikke sket noget nyt i dag. Så det var mega heldigt. Jeg har helt glemt det, jeg har bare glemt det der køkkenvlog i dag. Så jeg kan lige få lov at se det. Ja. I kan lige få lov at se det, som det er nu, fordi at der er ikke sket noget hele dagen. I går fik vi reddet køleskabet ned. Ja, det stod der. Og jeg har mega meget ekko. Men nu ser det egentlig bare sådan her ud. Ja, det gør du. Ja, så er der ikke sket sådan noget andet, end vi fik køleskabet ned i går. Det var sådan. Men kan det sted. Ja, det var egentlig meget det. Så jeg vil ikke rigtig sådan tænke, at jeg vil lave en vlog ud af det lille stykke tilbage, jeg har dagen. For nu skal jeg til at lave fondue. Og så glemte jeg den. Så kom jeg i tanke om, fuck, ny køkkenvlog. Men der er ikke rigtig sket så meget, så det var rigtig heldigt. Men ja, jeg vil sige rigtig mange tak, fordi at du gad at se med i sådan en lille kort video. Og hvis I ikke ved mere, så Emma, hvis jeg gælder har sagt det. Og ja, det her det bliver et klip. Nej, det bliver 3. I hvorfor? Nu bliver det 3. Oh my god. What up? Men yes. Men ja. Tusind tak, fordi du så med i den her lille kort video. Tusind tak, fordi du gad. Og så ses vi bare i mig eller Annikas næste video. Hej hej. Og hvis I gerne lige vil vide det, så har jeg lavet andre videoer i dag. Og så har jeg fuldstændig glemt køkkenvlog. Jeg har faktisk været i gang med den, men så kommer jeg til at slette den. Jeg glemmer at starte på en ny. Men så har jeg bare slettet den også. Ja, men vi ses. Hej.